Så det kan alle sammen. Ja, det. Lad mig tage dig med. Hey, vi er Top Chicks. Vi står her i Bella Center sammen med Burhan G, og vi skal spørge dig nogle spørgsmål. Ja. Hvordan er der optræde sådan nogle her steder? Det er super dejligt, og det er jo super tæt og intimt, og jeg kan jo se alle ansigtsudtryk og høre folk trække vejret, så det har været super dejligt og tæt. Hvordan laver du sangene? Altså, hvordan får du inspiration til det? Det kan være, når man har en god dag, så skriver man en glad sang. Når man har en dårlig dag, kan man skrive en ikke så glad sang. Det kan være alle mulige oplevelser, som man får, og ting man oplever. Ting venner fortæller en, som man har lyst til at fortælle historier om. Så det er meget forskelligt. Hvad er det bedste sted, du nogensinde har optrådt? Det bedste sted, men det er svært at sige. Altså alle steder har haft sine. Altså jeg synes jo ikke nødvendigvis, at bare fordi der er mange mennesker. Altså vi har spillet for 60.000. Det betyder ikke, at det har været den bedste koncert. Men jo, jeg vil sige, Skanderborg har været godt. Tivoli, altid fedt at spille. Vega spillede jeg. Det var også rigtig fedt. Jamen, jeg kan lide alle mine koncerter. Så. Kan du godt lide, når folk synger med på dine sange? Det er det bedste i verden. Prøv at forestille dig, at du ved, altså, hvad er det, et danser i, eller? Forestil dig, at I har skabt en dans, ikke? Lavet en eller anden dans. Og så kommer I ud et sted, hvor folk bare kan den dans udenad. Det er jo et kæmpe kompliment, så jeg mener. Så når jeg sidder der og synger, og folk synger med, så er det jo ligesom sådan, det er den vildeste følelse af folk, det betyder, at de kan lide det, jeg laver. Så, og de tager sig tid til at lære sangene udenad. Det betyder, at jeg har hørt dem rigtig mange gange. Hvad for en sang har du ligesom brugt mest energi på at lave? Tættere på himlen er nok den sang, fordi at der var ligesom, du ved, den der video, der også fulgte med, ikke? Det brugte vi lang tid på. Hvad for en sang betyder allermest for dig? Jeg vil sige, at Jeg i live er en af de sange, som har betydet rigtig, rigtig meget for mig i min karriere. Så det vil jeg sige, at Jeg i live. Hvorfor valgte du titlen I live? Jeg i live? Jamen, det er faktisk ikke engang mig, der har valgt den, fordi det er nogle andre, der har skrevet den. Det må vi lige spørge. De hedder Thomas Helmig og Sanne Salmonsen. Det må du spørge. Hvad forhold har du til Thomas Helmig og Sanne Salmonsen, siden du har valgt den? Jamen, det er jo folk, som jeg respekterer rigtig, rigtig meget. Musikere, som jeg har lyst til at være som en dag. Det vil sige, folk, der har turneret og udgivet plader i 20-30 år. Det er jo min drøm også. Så dem har jeg stor respekt for. For jeg vil have dig, og jeg vil have dig for mig selv. Tak skal I have.